Vi tilbringer 2,5 år af vores liv i en bil. Med de ergonomiske sæder i den nye Mokka X passer du på din ryg, hver gang du kører. De ergonomiske AGR-sæder er blevet kvalitetsstemplet af en tysk kampagne for sundere rygge. Sædet er ekstra højt, så du lettere kan stige ind og ud, og du får et meget bedre overblik. De rygvenlige kvalitetssæder med 18 forskellige indstillinger kan justeres, så de passer optimalt til din højde og drøjde. De er dermed perfekte til de lange ture. Med de fleksible splitbagsæder kan du øge pladsen i bagagerummet til hele 1.372 liter. Så værsgo, tag plads i den nye Mokka X. Måske vil du aldrig ud igen.